er ikke nogen steder, det var fedt. Svin er det ikke, så skal du bare op og se. Der er en af sækker. Og løfter er godkendt. 3-0. Det var bare snakker. Kom så, trykke! Nøgle på 30 meter. Hår hele vejen. Næsten lige en fast start. Det er bare sådan langt over rækken. Presse! Sådan der. Det er bare sådan en fast start. Det er vildt, går det ikke. Og vær hård. Kom så, Thomas. Kom så, Juan, det er din. Det er sådan, ja, lidt op. Ja, tekstmæssigt, så er det Og presse! Sådan der. jeg kan jo ikke ud til at lønne.